Du har i går og i dag kunne høre om, hvor store valgbudgetterne folketingskandidaterne fra de syd- og sønderjyske opstillingskredse, altså hvor store deres valgbudgetter de er. Og du har også kunne høre, hvilke kandidater, der ikke har ønsket at oplyse, hvor stort et valgbudget de har her inden valgkampen. Den rundspørge, det jeg syd foretog, viste blandt andet, at forholdsvis stor del af kandidaterne faktisk ikke har nogen penge, eller også har de meget få penge at føre valgkamp for. Og en af de kandidater, det er dig, Søren Søltoft Holmbo. Godmorgen. Godmorgen. Du stiller op for Liberal Alliance i Sydjylland. Hvad har du at føre valgkamp for? I kroner og øre har jeg lagt mig på et sted omkring 5.000 kroner. Hvorfor har du så lidt? Jamen, det er der faktisk tre meget præcise årsager til. Den første årsag er, at som kandidat i et nyt parti, har jeg på ingen måde tilgang til den store pengetank, mange valgmaskiner har, som mine kollegaer fra de større, mere etablerede partier. Punkt to, jeg har bevidst valgt ikke at gå efter at skrabe penge sammen. Ganske enkelt, fordi jeg er ny i det her game. Jeg har min baggrund i erhvervslivet. Jeg ved, at det er resultatet, der tæller. Derfor har jeg personligt svært med at banke på døre og bede folk om at bakke op omkring mig med penge. Af de gode grunde, at gode årsager, jeg kan ikke dokumentere nogle politiske resultater endnu. Og så punkt tre. Min valgstrategi den bærer præg af, at jeg ikke ved, hvordan man i gåsejerne plejer at gøre. Det ser ud til, at der er mange nye slags politikere på vejen på Christiansborg, typer, der ønsker at gøre en forskel, ved at sige præcis, hvad de mener, uagtet hvad meningsmålingerne siger. Og hvis man som politiker tør gøre op med den meningsmålingsangst og sige sin ærlige mening, så tror jeg på, at man får taletid i medierne, fordi man måske endda på den måde virker sådan lidt, hvad kan man sige, outrerer. Og det er min strategi, at sige præcis, hvad jeg mener. I dag så er jeg så kommet i radioen, og om præcis 14 dage, så er jeg inviteret i en debat i Deadline-studiet i DR2. Så indtil videre, så holder det vand. Nu synes jeg lige, vi skal høre, hvad valgforsker Kasper Møller Hansen han siger om de kandidater, der skal føre valgkamp for meget få kroner. Det betyder jo, at de vil være mindre synlige rundt omkring i regionen. Men samtidig så er der også en mængde måder, hvor du kan føre valgkamp meget billigt på. Altså både valgplakater og også spørgsmål om at være synlig på nettet, hvor man med meget, meget få ressourcer egentlig kan gøre en meget god profil. Så selvom man ikke har nogen penge, så tror jeg faktisk sagtens, man kan gøre en forskel ved at lægge noget ekstra arbejdskraft i det. Mange gange så har man jo også frivillige til at hjælpe sig, som ikke koster noget, og de kan altså også være med til at trække flere stemmer til. Altså han lyder jo meget optimistisk. Er du også det? Ja, jeg er altid optimist. Jeg tror ikke på, at det er mængden af valgplakater og flyers med mit glade fjes, der bliver afgørende for valget. Jeg tror, som sagt, på det ærlige budskab, og det, at man tør gribe medierne anderledes an, er med til at sikre en noget taletid. Altså, jeg valgte faktisk bevidst at ignorere jeres spørgeskema i jeres rundspørge, der skulle klarlægge, hvor mange penge, vi som kandidater bruger på valgkampen. En og alene af den grund, at du har skrevet, at du vil ringe rundt og rykke for svar. Så tænker jeg lidt, hvis du ringer rundt, så har jeg mulighed for at snakke med dig, og måske være med til at skabe en historie om, hvordan vi så bruger vores midler, i stedet for bare, hvor meget vi har, og på den måde være bare en del af en indimensionel historie. Nå, så kører du mig rigtig rundt i manesien. Men nu, for lige at vende tilbage til Kasper Møller Hansen, så nævner han jo frivillig arbejdskraft som en essentiel del af en velfungerende valgkamp, der jo ikke koster noget. Har du frivillige til at arbejde for dig? Ja, det har jeg. Jeg har nogle fantastiske drenge og piger, eller mænd og kvinder, som hjælper mig. Jeg har fået henvendelser fra folk ud af blå, fra folk, der gerne vil hjælpe med at få sådan en ikke-akademisk politiker som mig ind på borgen. Og jeg må sige helt ærligt, de leverer et fantastisk stykke arbejde. Det er jo nogle ildsjæle, der ideologisk og energimæssigt har så meget at byde på, at det er næsten svært for mig at følge med, og det er jo dejligt. Det lyder som om, det ville være svært for dig at klare sig uden de her frivillige kræfter. Altså, jeg bliver nødt til at anerkende de folk, der i den grad hjælper mig med, for det første, for at jeg holder snuden i sporet, som kommer med input til, hvor kan jeg nu være synlig henne, hvad sker der nu lige i den debat, der sker derovre til højre eller til venstre eller lige foran mig. Jeg har i den grad brug for det her hold her. Det er ikke en enmandsindsats. Lige her til sidst, Søren Søltoft Holmbo. Hvordan er troen på en plads i Folketinget lige nu? Ja, den er svær. Jeg tror, det havde været nemmere for mig at kunne regne mig frem til, hvis jeg havde været medlem af Socialdemokratiet eller Venstre, fordi de ligger nogenlunde stabilt i meningsmålinger i forhold til et lille nyt parti som Liberal Alliance, som jo kan risikere at komme ind med 5 eller 50 mandater for den sags skyld, alt efter hvordan vinden blæser. Men altså, jeg er optimistisk. Så længe jeg får lov til at sige min ærlige mening og ikke være vælgerangst, og som sagt kan få lov til at være med i et radioprogram som det her, og,
og deadline på DR2 på næste torsdag, jamen så synes jeg, det er meget, meget positivt. Jeg vil sige tak, fordi du er med her til morgen, Søren Søltoft Holmbo. Selv tak.